Jeg har så valgt en reklame mod spritkørsel fra Midt- og Vestjylland Politi og Rådet for Sikker Trafik. Og det første, når man ser på det her billede her, det er, at man ser det her hvide skrift, hvem skal køre der. Og så ser man en taxi, en bus, politibil og ambulance og en kistebil, og så går det hurtigt op for en, hvad budskabet er, nemlig det ved spritkørsel og hvad konsekvenserne er. Og når man ser på de her 5 køretøjer, så er taxien og bussen en god ting at blive kørt hjem af, i modsætning til en politibil, en ambulance og en kistebil, hvor en politibil betyder, at du bliver anholdt, ambulance betyder, at du kommer til skade og skal køre til sygehuset, og en kistebil betyder, at det er gået så galt, at du faktisk er død af dit spritkørsel. Og jeg har sådan forsøgt at finde det gyldne snit på det her billede her, og når man ser på den her firkant her, som der former sig det gyldne snit, så i midten af den, der er politimanden. Ude på hver side, der har vi ambulancen og bussen, som egentlig er lidt modsætninger af hinanden i forhold til budskabet. Det med, at bussen er en god ting at blive kørt hjemme i forhold til, at ambulancen er en af de dårlige tegn, hvis du har været ude for spritkørsel. Og det synes jeg også medvirker til balancen i billedet. Når man ser på det, så har jeg politimanden i midten, og han står lidt længere fremme end alle de andre. Og så på hver side af ham, der har vi bussen og ambulancen. Og hvis de her to, de stod i hver sin side, altså sige, at kistebilen over på bussens plads, og bussen var over på kistens plads, så vil der, synes jeg, vil opstå en ubalance, fordi at de så kommer der mere vægt over på den ene side. Men på grund af, at de her 2 større køretøjer på hver deres side, synes jeg, at de sådan udvejer hinanden. På den måde opretholder symmetrien i billedet, og det bygger sig videre på med de 2 små køretøjer herude igen, og med den hvide skrift, der står i midten, og de her 2 logoer også i midten. Så derfor synes jeg, det er et meget balanceret billede i forhold til symmetri. Og så har jeg forsøgt at skrive forskellige modeller ind over billedet, og den første, jeg har valgt, det er KISS-modellen. Og grunden til, at jeg har valgt KISS-modellen, det er fordi, at jeg mener, at det er et enkelt budskab. Man læser det her, og så går det hurtigt op for dig, at det handler om spritkørsel. Og ikke nok med det bare et enkelt budskab, så er det også understøttet af konsekvenser, hvilket er, at du kan se de her 3 køretøjer, som viser konsekvenserne af spritkørsel. Så har jeg også sat AIDA-modellen ind over. Og grunden til, at jeg har gjort det, fordi at når man læser det her hvide skrift, der er opmærksomhed fanget, og du tænker, hvem skal køre det hjem, så når man undrer sig lidt, så ser man de her 5 køretøjer, og så viser det hurtigt en handling, og der bliver udstillet et budskab og konsekvenser, som jeg nævnte tidligere. Så er altså den der trekant ind over med attention, interest, desire og action. Og der vil jeg mene, at attention, det er på spritkørsel her, og interest, det er, du har interesse for det her, fordi det har relevans for dig. Om du kører bil, eller bare om du chauffører i bilen, eller bare kører med i bilen, har det lige meget relevans for dig, fordi du kommer til skade lige meget hvad, når det er spritkørsel. Og så mener jeg, at når man ser det her, så får man et desire til at undgå spritkørsel. Og på den måde bliver din action at sprede budskabet, fordi at når du forsøger at undgå det, så hører andre om det, og på den måde bliver budskabet spredt. Ja.